Det her er modstilling. Så jeg vil lige fortælle om ligefrem modstilling. I ligefrem modstilling, der har vi først subjekt, så verb, og så omvendt, der har vi så verb og så subjekt. Det her det er så et eksempel på en ligefrem. Det er den omvendt. Og som I kan se, så bliver den oversat til en omvendt. Og så her så har vi så et hjælpeverb og så et hovedverb. Så I kan se, det er ligefrem her. Her har vi så det samme bare på dansk, og så er det så blevet omvendt. Det er så ligefrem modstilling. Så har vi så også et omvendt modstilling. For det meste ligefrem modstilling, men der er nogle steder, hvor det skal være omvendt modstilling. Et af de steder, det er spørgende hovedsætninger. For eksempel, would you like a cup of tea? Hvor would er verberne og kommer før subjektet, som er you. En undtagelse er dog, hvis spørgeordet er subjekt, for eksempel, where have you been? Der er where subjekt. Og et andet sted, hvor der er omvendt ordstilling på engelsk, er, når sætningerne indledes med nægtende eller begrænsende adverbier. Little did I know that he would return. Der er I subjekt, og did er et hjælpeverb, og hovedverbet no er bag det verbet. Nej, subjekter. Så har vi også lidt flere eksempler på omvendt ordstilling på engelsk. Og et eksempel er efter konjunktionerne nor, neither og so. Hvor et eksempel på en sætning, hvor man bruger neither, er I didn't see the bird, and neither did he. Hvor i sætningen and neither did he, er der omvendt ordstilling, hvor did er verballedet og he er subjekt. Der kan også være omvendt ordsætning i bisætninger, hvor if er udeladt. Og et eksempel på en bisætning, hvor if er udeladt, er had I done it then, it wouldn't be a problem now. Hvor at had er verballedet og I er subjekt, så derved er omvendt ordstilling. Det kan så sammenlignes med et eksempel, hvor if er med, og det er if I had done it then, it wouldn't be a problem now, hvor at der så er ligefrem ordstilling. Derudover kan der også være omvendt ordstilling i anførende sætninger. Dog er det altid muligt at lave ligefrem ordstilling i anførende sætninger. Et eksempel på, hvor at begge er en mulighed, er I saw you, said the teacher, eller the teacher said. Dog, hvis at subjektet i den anførende sætning er et personligt pronomen, så er der nødt til at være ligefrem ordstilling. For eksempel, I saw you, I said. Derudover så kan man heller ikke lave omvendt ordsætning i anførende sætninger, hvis at der indgår et hjælpeverbum. Og et eksempel på det kunne være don't go, I had said, hvor I er subjekt, og had er hjælpeverbet, og så også en del af verballedet, og så said også er hovedverbet og også en del af verballedet.